Det her det er mat 15, og det er en aflevering af Anna Caroline Mille Rasmussen og Anna Pedersen. Og vi skal lave bevisforsætning 4.1, 1 over x. Og som markeret her har vi funktionen. Det der, man kan se her, hvor man kører med musen. Og de skal have fællesnævner, og så regner man over kryds, og forlænger begge brynker med de andre nævner, og forlænger x med x i t og n. Og det giver så x1, hvad står der? Excel over x parentes x plus delta x minus x plus delta x over x parentes x plus delta x divideret med delta x. Så for at få den her bryg her, så skal vi gange det her over kryds. Så x plus delta x skal ganges med x parentes x plus delta x, og xl skal ganges med den der. Og den der, det giver så x minus parentes x plus delta x parentes slut. Og den der og gange det der kryds der, det giver x plus x parentes x plus delta x divideret med delta x. Og så her, så hæver vi så parentesen, og så fordi det er en minusparentes, som I kan se her, så ændrer vi fortegn ind i parentesen. Og det giver så x minus delta x, yes, over x parentes x plus delta x parentes slut, divideret med delta x. Og de her to x'er her, det er plus x og minus x, de går ud med hinanden, så der kommer til at stå minus delta x over x parentes x plus delta x parentes slut, divideret med delta x. Herefter ganger vi den der ganger vi så ganger vi med nævneren i den bryg her, altså delta x ganger vi med x parentes x plus delta x parentes slut, som vi kan se her, så det bliver minus delta x over x parentes x plus delta x parentes slut gange delta x. Så ganger vi så ind i parentesen her, som vi kan se her, og det bliver så x parentes x parentes x plus delta x. Og så kan vi se hernede, så giver as, det siger jeg så ikke. Vi ganger efter x ind i vores parentes, og så vores endelige resultat, eller ikke vores endelige, men vores mellemregning bliver så, at vi har minus 1 over x i anden plus x gange delta x. Så lader vi delta x gå mod 0, og så tilbage har vi kun 1, eller minus 1 over x i anden. Således har vi hermed bevist, at f af x er lige med 1 over x, har den afledende funktion f mærke af x lige med minus 1 over x i anden.